Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Første fantastisk resultat og super cadeau til drengene og til hele staben. Det var en god og vigtig sejr. Det var på tide, vi fik slået dem igen. Og sejren åbner, som du siger, nye perspektiver, men jeg synes, vi starter rigtig godt, starter aggressivt, går i kødet på den og spiller i et højere tempo, end de gør. Får bolden til at gå hurtigt. Vi får lavet et par chancer, men også en masse sådan lige ved næsten chancer, flade indlæg, som vi skulle nå frem til. Men sidder på kampen. Vi har godt styr på deres fremspil, på deres genbrugsspil. Og egentlig kontrollerer kampen rigtig fint. En god første halvleg alt i alt. Anden halvleg starter egentlig okay, så ligesom om, at de får overtaget. Jeg synes, de kommer ikke frem. Jo, de kommer frem til et par store chancer. Men midt i det hele, der hvor de er allerbedst, synes jeg, der får vi så en kontra stok for en stor mulighed. Og på det hjørne, det giver efterfølgende, får vi så scoret. Og derfra bliver det en arbejdssejr. Det bliver på omstillinger, og vi har muligheder for at skulle lukke den til 2-0. Vi holder den fra de store chancer derfra, og der bliver arbejdet stinkende hårdt for at holde det nede. Og vi kæmper sejren hjem. Så en rigtig, rigtig flot sejr og en forløsning for os alle sammen, fordi vi har ledt lidt efter den følelse, vi mødte op i morges til træning med her, at vi kan trække vejret endegyldigt. Jeg tror ikke, det er, at vi kommer i fare for nedrykning nu. Og den følelse har vi jo jagtet et stykke tid, og vi har haft nogle muligheder, som vi ikke har taget. I går tog vi den, og nu ligesom om nu starter der en ny turnering på 4 kampe. Og det glæder vi os helt vildt til at gå på jagt efter det der er muligt. Så en dejlig, dejlig fornemmelse, og det skal bruges positivt. Det skal bruges til at give os ekstra energi og sult til at få flere sejre. Jeg vil gerne lige sådan holde fast i vores forsvarsspil, som du har vel kunnet se nogle hvad kan man sige, procenter, hvor vi får virkelig har lagt på i de sidste 5-6 kampe. Det var selvfølgelig et par svipser mod Sønderjyske, men det er vel rart at se, at den base ligesom begynder at være der. Helt klart. Altså, det er vigtigt at sige, at forsvarsspillet er jo hele holdet. Det pres, der bliver lagt fra de forreste, specielt den første del af kampen i går, er jo med til at gøre det nemmere for forsvaret. Så det er jo hele holdet, der holder modstanderne væk fra chancer. Det er sindssygt vigtigt, at det første pres er godt. Det er sindssygt vigtigt, at vores forreste de jobber rigtig hårdt for at få erobret bolden, men også for at lave de fremspil, der kommer fra modstanderne så dårlige, med så dårlig kvalitet og så presset som overhovedet muligt. Og derfor er de med til at hjælpe et forsvar, som skal tage den sidste del af forsvarsspillet. Og jeg synes, det lykkedes rigtig fint i går, både med at få sat presse, men også nogle forsvarsspillere, der gør det godt, der tager de kampe. Det var jo meget fysisk og mange lange bolde i går, som både Pascal og Maxø i midten, men også Stryger og Patrick får taget godt fra. Rigtig fint forsvarsspil, og godt at se, at vi stille og roligt får en større og større base. Det er svært at score på os i øjeblikket, og det, sådan skal det også være. I de sidste 5 kampe har vi holdt 0-3 gange, og vi er en god stime med forsvarsspillet. Og det er godt, nu når vi ikke scorer så mange mål, for hvis vi skal vinde, så skal vi være gode på i forsvarsspillet. Ja. Det er den første kamp, vi ligesom skal angribe den her, du kalder en ny lille turnering. Det er fredag mod Randers. Hvad er sådan, kan man sige, hovedtankerne for den kamp? Ja, først og fremmest så glæder vi os. Glæder vi os til at komme over og spille til og udnytte den energi, vi har fået ved den her sejr til noget positivt. Og vi er bestemt ikke færdige. Som jeg siger, nu starter der noget nyt. Jeg vil sige om Randers, at jeg synes, det er et rigtig godt hold. Jeg synes, her i foråret, vi har set dem lidt i opstarten i vinterpausen, hvor de så rigtig, rigtig gode ud. Og de point, de ikke fik i starten af sæsonen, ja, det var nærmest, det var vildt underligt. Det var lidt ligesom at se vores egne kampe en gang imellem. Stor initiativ, farlighed, dygtige boldomgange, er godt organiseret, som de altid har været. Og jeg synes klart, det er et af de bedste hold lige i øjeblikket. Så det er et super godt Randers hold. Og det, der er så kommet til jo i forhold til sæsonstarten, det er Svarts, der er kommet i gang med at score mål igen. Og så ved man, så bliver det farligt. Det er et godt hold, har mange strenge at spille på. Og vi glæder os til at komme derover og spille med, fordi vi er også i en god periode nu. Og jeg er helt sikker på, at vi kommer til at se et top-tunet hold på fredag, der vil gå til angreb. Vi skal have mest muligt ud af, at det er en fantastisk vigtig kamp mod Randers, hvor vi kan lægge en afstand til dem, så det vil vi gøre alt for.